ja, så vidt Poulsen, og tak. Skal lige huske at sige, at det var egentlig i aften, at Finn Nissen havde planlagt vores store temaaften om Osnabryg, og gerne lige benytte lejligheden til her viser, at Rasmus Fink var vel nok største og nulevende koncept- og spiludvikler har lovet at komme i aften og demonstrere sit nye nye koncept. Og til at hjælpe sig har han Nis og Nils Finn. Og værsgo til jer. Og god fornøjelse med det. Ja, tak for det. Og velkommen til Hans Peterfeldt. I aften har vi med vores to kompetente, og det er Nis og Niels Finsen. Og jeg vil gerne sige med det samme, at det her spil kan altså også spilles med flere. Det kan spilles med 2, med 4, med 6, med 8, med 12 og 10 personer. Altså bare et lige antal imellem 2 og 12 personer. Ja. Jeg vil lige starte med at ganske kort lige ridse regler op. Det er helt, helt enkelt. Altså herover har vi jul med 28 felter med alle bogstaver, kan I se. Og herover det her vi så er lystavle, 3 gange 11 felter med farver rød, gul, grøn, blå og turkis. Og så skal vi lige tilbage til jul her inde i indefelt. Det her vi så alle af tal fra 1 til 8. I kan se turkis, 1, grøn, 2 og så videre og så videre. Og så har I et knappe det og for at sætte ind og få det hele til at køre, det skal I bare trykke og knappe, sagde Hans Peter. Ja, jeg tror vi er klar til at sætte i gang, og så ruller vi. Hans Peter. Ja, og det blev så rød ku ned til Jen, og hvad har vi over tavle? Vi har 2 gule, en grøn og en rød, og det er altså en helt speciel situation. Det betyder nemlig, at du har fået en hat. Men det er noget, vi kommer tilbage til meget senere. Vi ruller igen. Er I klar? Ja, tryk så. Ja, du trykker Hans Peter. Hans Peter. Ja, og så ruller vi igen. Og det skal blive spændende. Blå Hans Peter. Blå Hans Peter. Og den rammer over gul og gul P ned til 2. Og hvad har vi over tavl? Det har vi 4 turkis. Altså, det er en helt speciel situation. Der er vi så over i det, vi kalder at rev imod af sprøjthus. Jeg ved, ja. Og det betyder, det er noget, det Vesten kan få, for det betyder, at det serveret går over til at mod kompetent. Så han har desværre ikke færdige i aften. Tiden har så tak for i aften. To all with and see you i morgen. Og vi har, ja, det er en skam. Vi har kun 1, 2, 3 gule. Det vil jeg så sige, hvis der har I været 4 gule. Det er det så ikke lige nu. Så vil du være gang via til en bonusrunde. Ja.